Hej, i dag skal vi kigge på, hvordan man kommer godt i gang med Vibe. Du har fået en link tilsendt på mail. Klik på det. I mit tilfælde har jeg gemt det som et bogmærke, jeg skal bruge det senere. Indtast din e-mailadresse. Indtast det kodeord, du har fået med. Sig nej til at gemme, fordi det skal alligevel ind og rettes. Sådan ser forsiden ud. Og nu skal vi ind og rette profilen. Nu er vi klar til at rette profilen. Gå i mit arbejdsområde. Heroppe er dit navn. Tryk på profil. Som du kan se, er der ikke udfyldt noget. Tryk på rediger. Skriv den adgangskode, du har fået. Skriv en ny adgangskode. Tjek lige, at navn og sådan nogle ting er stadig korrekt. Skriv lidt om dig selv, hvorfor du er med i projektet. Job, titel, region og postnummer er jo mere vigtigt end til en virksomhed. Mobiltelefon eller telefon er god at have med. Skype-navn kunne også være god at have med. Og ellers lige sætte et billede ind, så vi kan se dig. Og åbn. Og tryk OK til sidst. Sådan. Så kommer der billede på, og hvorfor jeg er med, og telefonnummer. Nu skal vi kigge lidt på, hvordan man finder rundt i Vibe. Start med at klikke på mine teams. Der finder du Mobility Summit. I det her tilfælde, det er det team, jeg er medlem af. Her er en forside med de ting, der er vigtigst lige nu, og ude til venstre undersider. Der er mulighed for at gemme favoritter, og der er mulighed for at gå tilbage til sine steder, altså steder man har været før, for eksempel min profil. Hvis vi prøver at gå ind og kigge på budskaber. Hvis det var en side, jeg gerne ville finde nemt tilbage til, så kunne jeg gå i mine favoritter og tilføje dette sted. Yderligere kunne jeg gå i mappe og spore denne mappe. Det kan jeg bruge senere, når jeg kigger efter nyheder og gerne vil afgrænse i den store nyhedsstrøm. Så vi har altså nogle forskellige muligheder at søge rundt. Hvis jeg går tilbage til hovedsiden, Mobility Summit. Hvis jeg vil prøve at følge lidt med i, hvad der er sket for nylig, siden jeg var her sidst, kan jeg klikke på nyheder. Så får jeg alle de nyheder, der har været, siden jeg var her sidst, og de blå bold betyder, at jeg ikke har haft åbnet endnu. Jeg kan huske fra før, at jeg havde nogle favoritter. Det vil sige, at jeg kan snævre mine nyheder ind til kun at se, hvad er det for nogle nyheder, der er i budskaber. Jeg har også mulighed for at sige sporede steder, og det er de samme i det her tilfælde. For eksempel, hvis jeg gerne vil følge med i, hvad Frank lagde op på siden, så kan jeg klikke på ham herinde og sige spor. Lukke vinduet igen, og lukke vinduet her. Så hvis man forestiller sig, at jeg kommer tilbage efter en uge, se hvad der er sket siden sidst, klikker jeg på nyheder, se hvad der har været fra Franks side, så snæver jeg det ind til kun at gælde Frank. På den måde kan man nemt styre sin nyhedsstrøm og kun se det, der er vigtigt for hende. Udover at bruge den her nyhedsknap til at følge med i, hvad der sker i projektet, så kan man også bruge mit arbejdsområde. Ved at klikke på den, kommer vi tilbage til samme sted, hvor det var berettet profilen tidligere. Her har man også en nyhedsstrøm. Man kan klikke her på mine teams, så ser man det team, som er medlem af, i det her tilfælde Mobility Summit Teams, og de nyheder, de nye ting, der er lagt ind. Man kan også afgrænse på personer og steder, der spores,
Og det var det, vi gjorde før. Vi havde stedets budskaber, som vi sporede, og så havde vi Frank Helbo Christensen, som vi sporer. Så det er også en anden måde at se de ting, der er nye. Hvis man har tildelt nogle opgaver i forbindelse med det her projekt, så vil de også være at finde herinde, og der kan man afgrænses på 2 måder. Forfalden inden for 2 uger, eller forfalden til enhver tid. Her har jeg lavet en testopgave. Havde jeg andre opgaver, der var tildelt mig, ville de også stå herinde. For at komme tilbage igen, bruger man typisk seneste steder, og siger, at jeg skal tilbage til her. Nu er vi tilbage igen, hvor vi startede, og det man skal huske på, når man bruger vej, det er at bruge de her genveje, der findes heroppe. Nyheder er til at følge med i, hvad der rører sig, hvad er nyt. Det, der er nyt, står altid i toppen. Husk det med bolden, betyder du ikke har set det. Favoritter er en mulighed for at lave genveje ind til områder. Nu er strukturen ikke så dyb her, men det kunne være en dyb struktur, hvor man skal have direkte adgang til en mappe. Husk også at bruge mine teams helt tilbage til hovedsiden igen. Og husk også at bruge seneste steder, der husker de sidste steder, hvor du har været. Så god fornøjelse med Vibe. Tak for det.